Vi er gruppe 7, bestående af Thomas, Sille og Patrick. Her er vores teknologianalyse af vores fuglehus. Vi har startet med, vi har det her. Først har vi boresaven her. Og så har vi sømpistolen, fugtsvansen, pudsemaskinen, stiksaven og kniptangen. Vi har brugt boresaven rigtig meget, især til de store stikker, hvis vi skærer ud, som var lige. Sømpistolen har vi brugt til at sømme alle vores plader sammen, så de sidder godt sammen. Fugtsvansen har vi brugt til nogle af de mindre kortstykker, som der var lettere at tage med hånden. Pudsemaskinen har vi brugt til at pudse vores kanter, så de bliver mere bløde og ser pænere ud. Stiksaven har vi brugt til nogle af de runde hjørner, så det var meget lettere at komme til dem. Og hvor vi så har brugt kniptangen til at klippe de grene af, som vi har brugt til vores foderbræt. Ja, og nu vil jeg så fortælle lidt om de arbejdsgenstande, vi har brugt til at lave fuldhuset. Her har vi nogle træplader, her har vi noget trælim, nogle bøge, gren, nogle søm og nogle skruer. For at starte op i venstre hjørne, så brugte vi træpladerne til det meste af konstruktionen på huset. Det er den, der ligesom er den bærende del af huset. De har et rigtig fint naturligt udtryk. Limen, den brugte vi til at lime rundstokkene, som er vores sædepinde uden huset. Brugte vi til at lime dem fast i de huller, de hører til. Vi brugte dem også til at lime fast under taget, så de pinde vi satte derunder, så taget ikke gled af. Bøgegrenene har vi brugt til at lave en afskærmning på foderbrættet, således at fodret ikke glider af brættet. Dem klippede vi af ude på skolens område. Sømmene har vi brugt både i sømmestolen til at sømme mest af huset sammen, og til at lave noget kant, vi kunne flette bøgegrenene imellem på foderbrættet. Skruerne har vi brugt i bunden af huset til at skrue bundpladen i, således at den kan tages af igen senere. Som arbejdskraft har vi brugt mennesker, som i dette tilfælde er Patrick, Thomas og Sille. Ja, nu vil jeg gerne fortælle noget om viden. Brugen af værktøj, vi vidste alt sammen, hvordan vi skulle bruge det, for eksempel hvordan en hammer virker, hvordan boresaven den virkede. Og vores design, det var efter vores helt egen mening. Vi synes alle sammen, at vi valgte et design, der så rigtig godt ud, og efter vores mening var det meget pænt, og det var meget let at komme til. Undtagen her, hvor vi havde vores første design, som fejlslog, så vi blev nødt til at lave et nyt design. Og med den teoretiske viden, der har vi vores fuglehuller der, hvor vi så blev nødt til at slå dem op på nettet, fordi vi ikke vidste på forhånd, hvor stort et hul skulle være til en mejse. Okay, jeg vil gerne tale lidt om organisationer. Vi har organiseret vores arbejde sådan, at vi alle sammen får indsigt i, hvad vi gerne vil, og hvad vi gerne vil prøve, og hvem der gerne vil bruge hvad, og hvad. Og så her, for eksempel, så fordelte vi mest arbejde ud sådan, at der var en person, der tegnede de brædder op, vi skulle bruge, og alt, hvad vi skulle se ud. Og så begyndte de andre to så at save det ud, når det var færdigtegnet. Så vi arbejdede hele tiden, ikke sådan, at der bare nogen, der ventede. Sådan, at vi hele tiden fokuserede på at arbejde, så det gik meget hurtigere, end hvis vi nu skulle tage vent til alt er blevet tegnet op. Ja. Fuglen kan flyve ind igennem hullet i kassen. Taget kan fjernes, og der er et hul i kassen til fuglen. På taget er der klodser, så det ikke glider af. Der er en pind, fuglen kan lande på. Længere ned er der endnu et hul og en pind, fordi der er en skillevæg imellem. Der er et foderbræt, hvor kanten er flettet af bøg, og bunden kan skrues ud, ligesom taget kan tages af. Ja, nu vil jeg snakke omkring løsningen af problemet. Der sætter nogle krav op i opgaven. Blandt andet skulle det være et foderbræt. Det har vores fuglehus. Det skal være 2 redemuligheder. Det har vi også. Det skal være til mejser. Det er det også. Der skal ikke være adgang for måger på foderbrættet. Det er der heller ikke. Der skal være et udhæng på tag og gavl. Det har vi også. Udover det, så har huset også fået mulighed for at være ophængt. Det har en kant på foderbrættet, så at foderet ikke falder ud. Det er aftageligt tag og bund, så man kan rense det ud efter hver sæson. Og det har en hvilepind til begge huse. Så alt i alt så løser det de problemer, som der bliver sættet op, det skulle løse. Hvis vi skulle forbedre noget, eller ændre noget til en anden gang, nogle ting vi har lært fra det her,
så er det for eksempel, at der ikke skulle være nogen synlige ender på huset. Vi skulle måske have lavet en bedre plan i første omgang. Vi ændrede vores plan halvvejs. Hvis vi havde planlagt bedre, fundet bedre opmålinger, kunne første plan godt have virket. Noget, jeg har lært, det er, at det er en god idé at lige forberede, hvad for nogle materialer og hvad for noget værktøj, man skal bruge, inden man begynder på et projekt, i stedet for at bare kaste sig ud i det igen med at lave en lidt bedre plan. Det kunne også være en fordel, hvis hvilepindene, de havde været lidt bedre monteret. De skulle måske have været monteret, inden vi satte fuglhuset sammen. Foderbrættet skulle måske også have været rundet i hjørnerne, inden vi satte det på, for at få det lidt mere symmetrisk. Og allerhelst ville vi også have brugt pil i stedet for bøg på kanten. Ja.